kan ikke gøre en skid, mand. Vi er allerede efter hjælp. Nej, grabber en af dem. Altså sådan en timer eller... Jeg kan gøre noget, jeg prøver i det mindste. Vil du have, skal gøre noget, eller? Skal jeg gøre noget? Nej. Se, kan du se, hvad jeg gør? Ild. Se, hvor god jeg er. Kæft, jeg er god. Close. Lad os prøve, han kommer. Nej, gør jeg. Løb, pas på, han brød nok til dobbelt. Ui! Hvad? Fuck! Ja. Du er så fucking sød, du er. Den kommer her. Den kommer her. Er du klar til at pull ham back? Den kommer her. Yes, sir. Den kommer her. Er du klar? Mhm. Oh shit! Fuck, teleport. Hjælp! Den teleport. Var det Shaco? Easy. Nej, kom. Ui! Du er syg i hovedet. Fuck. Jeg har det. Easy. Åh, der er towers! Jeg kan lige have på Q foran tower. Kommer. Ødelæg lige tower. Åh, det er fuck. Det er ikke altså. Du kan gøre det. Jeg tror på dig. Jeg tror på dig. Tag den. Løb, George! Løb! Hallo. Hjælp mig. Det er ham der med mana på den. Det er ham der. Fuck. Jeg har ham. Over muren. Er du klar? Wait. Provision. Gå hen til den. Gå hen til ham. Provision. Klar? Klar. Fuck, der var et tower! Hvad laver du? Jeg ved ikke! Løb! Åh, fuck! Løb! Nej, du skal ikke grab mig, når jeg står med tower! Jeg skal sgu. Go! Vi nakker ham. Se hvor god jeg er. Hvorfor kom du ikke? Det gør jeg jo. Øj! Hjælp mig. Løb, for satan. Stop også. Løb. Hvad lavede du? Nej! Fuck!